I dagens psykologi, vi kan lide, skal vi se på en artikel fra Penn State Universitet i Pennsylvania, USA, hvor de har undersøgt, hvordan unge teenager kan sove mere og dermed få bedre resultater på deres sociale front, i deres sproglige resultater og i forhold til deres spisevaner og trivsel. Det viser sig for de unge her, at dyrker de en ekstra times moderat til højintensitets fysisk aktivitet, så falder de i gennemsnit i søvn 18 minutter tidligere og sover i gennemsnit 10 minutter længere, og det beløber sig jo altså til en halv time ekstra. Og som nævnt før, så kan de se en forbedring inden for både det kognitive og i undervisningssammenhæng og det sociale i forhold til stresshåndtering og i forhold til den måde, de unge de spiser på deres sunde vaner. Og det er jo altså en god nyhed for forældre, hvor det her for de amerikanske studerende eller amerikanske teenager viser sig, at op mod 73% af dem ikke får mere end lige knap 8 timer søvn, hvor det jo ellers er anbefalet med for den her aldersgruppe mellem 8-10 timer søvn. Så her er et argument og en metode til at få dem sove mere og bedre. De skal ud og dyrke noget motion. Vil du læse mere om det og resten af artiklen, så klikker du på linket herunder.